Så bliver det fredag, den 11. maj 2018. Bente og jeg har nu været igennem 114 hit, som vi har sorteret, redigeret og sammensat til film. Den her film, den stammer fra de optagelser, som Martina og jeg optog i går, torsdag den 10. maj 2018. På Skabebanen. Der blev afviklet U21 EM-VM-kvalifikation for 500cc-kører, og det startede kl. 10 om formiddagen. Det var et fantastisk godt vejr, og vi var alle sammen sky high i begejstring over, at vi kunne få lov til at opleve sådan en Kristi Himmelsfartsdag, som der var tale om. Men ude i horisonten, der lurede der godt nok nogle rigtig, rigtig sorte og meget mørke skyer. Da Martina og jeg kørte for skærmen, der havde det regnet en lille smule, og det var jo et forvarsel om, hvad der kunne vente os. Så vi havde jo naturligvis sikret os med både paraplyer og hvad den slags ting handler om. Men vi kørte lykkelige og forventningsfulde imod Skabebanen, og vi nåede også derop uden så meget som at møde en regndråbe. Da vi ankom, var der ankom adskillige af speedwaykørerne, men undervejs, der blev vi både overhalet af Kasper Andersen og hans familie, og Tim Sørensen og hans familie. Jo tak, de går fantastisk, hvad det hedder i Danmark. Men hvorom alting er, vi ankom jo også godt og fint til Skabebanen, og så gjorde jeg det, som jeg plejer, og gik rundt med min kamera. Det er jo en tradition, jeg ligesom har tillagt mig, at vores film, de har altid nogle klip fra Ryttergården og så videre, og det har den her film naturligvis også. Der knytter sig jo det fantastisk spændende til den her dag, nemlig at det er en kvalifikationsmatch, og den går i al sin enkelhed ud på, at de unge speedwaykører i toppen af dansk speedway, U21 kørende, de skal ud og kæmpe alles kamp imod alle, med det eneste formål for øje, nemlig at sikre sig helt personligt flest mulige point. Det er altså virkelig et egoistløb. Der er ikke tale om holdkørsel eller kammeratskab eller noget som helst. Nej, det er egoistkørsel, hvor det handler om at skrabe alle mulige point til sig. Og den, der står til sidst med flest mulige point, er jo naturligvis også vinder af matchen, plus at vedkommende bliver udtaget til at deltage i de EM og VM kørsler, der bliver talt om ude i det store udland. Så vidt vi er orienteret, så er det de første 6, der får lov til at deltage i den, hvad det hedder, fremtidige repræsentation i de rød-hvide farver på EM og VM-plan. Men jeg skal skynde mig at beklage, vi har ikke nogen fuldstændig skråsikre oplysninger om denne oplysning stemmer overens med reglerne. Men det er som sagt det, vi har læst os frem til. Og så må vi jo se, hvem de 6 speedwaykører bliver. Men det er jo klart, det er jo alles kamp, vi må alle. Og der vil blive kørt lige til kanten. Ingen tvivl om det. Som det kan ses her i Ryttergården, er der jo travlt, som der plejer at være. Det er meget, meget hektisk her kort før heatstart. Og landstræner Hans Nielsen og landstræner Hans Møller, eller undskyld, Henrik Møller, de er jo naturligvis også til stede, da de jo skulle være med til at udvælge de, der skulle deltage i de fremtidige udlandske kørsler på EM og VM-planen. Og jeg kan jo kun sige, at jeg er lige så forventningsfuld, som speedwaykørerne er, og jeg glæder mig hver eneste gang, når jeg skal ud og se de her matcher, hvor det er de unge, fremadstormende og ildhufyldte speedwaykører, der skal matche imod hinanden. Jeg ved, at de vil vinde, og jeg ved, at de vil køre stærkt, og jeg ved, at de vil køre lige til kanten. Og det er jo det, der, om jeg så dem sige, kendetegner den her top af dansk speedway, for så vidt angår 500cc-kører. Men jeg er også nødt til at sige, der var desværre et grimt styrt. Og igen, som jeg så tit har sagt, jeg har utrolig meget respekt
for de her unge speedwaykører. De har altså en smertetærskel, der ligger langt, langt, langt op over den, som vi andre almindelige mennesker har. Og når man ser de forfærdelige styrter, der nogle gange sker, og så ser, at de her unge, fantastiske mennesker rejser sig, og så går de altså ud af banen, selvom de har fået den mest infame flyvetur. Jeg siger bare, I har min absolute fulde respekt, det skal I vide. Og ja, lider med jer hver eneste gang, og jeg respekterer jer også, fordi at I er jo nogle enorme mandfolk. Jeg tror, det stammer fra, at I som ganske små drenge, mange af jer, har startet på en bevæger, og har derved lært, at det at køre speedway, hvad enten det er ned på en lille 50cc-maskine, ja, så kan det altså medføre et styrt. Og der har I nok lært mange af jer, at en smerte kan der komme af styret, men en smerte, den forsvinder. Og på den måde er der nok en del af jer, der har oparbejdet en ekstrem høj smertetærskel. Og det er jo naturligvis flot. Men når sådan et styr sker ude på banen, så er mange af jer jo fyldt med adrenalin. Og derfor mærker I ikke smerten lige umiddelbart i forbindelse med styrtet. Det kommer først nogle timer efter, og det kan jo være virkelig voldsomt. Men som sagt, i de aller fleste tilfælde, så går det godt. Men derfor er det alligevel. Jeg beder jer, pas godt på hinanden. Så starter vi her med heat nummer 1. Og der har vi Ryd samt Fly Jensen fra Holsted. Vi har i blå Andreas K. Jensen, FSK. Og vi har i hvid Patrick Hansen, GSB. Og i gul Christian Theisen, FSK. Og der er jo ingen som helst tvivl eller tøven. Der bliver lige med det samme lagt ud med fuld skod. Og de her unge speedwaykører, de vil fremad, og så har de bare en masse energi og ildhul. Og det er, som det kan ses, Sam, der har lagt sig i front. Han ligger på en sikker og flot førsteplads, og så ligger de efterfølgende tre kører på. Det er så Patrick Hansen på andenpladsen, Christian Theisen på tredjepladsen, og Andreas K. Jensen på fjerdepladsen. Men Sam Jensen, han har indtaget førstepladsen, og den er jeg stående sikker på, at den beholder han. Men prøv lige at se, der er fuld skod på, lige for første heat, ikke noget som lidt støv mere. Og så fik vi den slut, og det var en flot heatsejr til Sam Jensen. Og så har vi her heat nummer 2, der har vi rød Frederik Jacobsen, og i blå Jonas Jeppesen, og i hvid Jason Jørgensen, og i gul Emil Pørtner. Og der er det blå Jonas Jeppesen, der har lagt sig i front. Og der er også fuld skold på dette heat. Prøv lige at se en hastighed, de kører med. Der bliver virkelig gået til vaflene. Og så kommer i rød Frederik Jacobsen, og i hvid Jason Jørgensen, og i gul Emil Pørtner. Men Jonas Jeppesen, han er over alle bjerge. Og som sagt, jeg har sagt det før, jeg ved godt, vi er ikke bjerge i Danmark, men jeg kan ikke lade være med at sige det alligevel. Jeg håber, I kan tænke mig. Nej, han er virkelig, det var et rigtig stærkt udlæg af Jonas, det der. Og den der førsteplads her, den var hans, og det var den hele heatet igennem. Så er vi ved heat nummer 3, der har vi rød Mads Hansen. Vi har i blå Kasper Andersen. Vi har i hvid Andreas Lyager, og i gul Michael Syme. Og der er det i hvid Andreas Lyager, der er i råber førstepladsen. Og han er også en af dem der, man skal holde øje med. For han er også en skarp kører. Og det er bestemt ikke sådan en, der giver ved dørene. Den her måtte, hvor der står velkommen, den tror jeg nok at gemme rigtig langt væk i Lyagers gemmer. Det er ikke sådan en, han plejer at lægge frem, når først han indtager førstepladsen. Men der kan jo ske det, Lyager, at du må acceptere, at der er nogen, der tvinger dig at vride armen om på ryggen og siger, kan du så komme med modden her? Men indtil videre går det jo meget godt. Du har i hvert fald fået dig en fin førsteplads her. Og desværre sker så det med Mads Hansen, at han udgår. Jeg har ikke helt konkret information om, hvad årsagen er, men det er i hvert fald ikke en årsag, der medfører, at heatet det blev stoppet. Og det blev her en sikker heatsejr til Andreas Lyager.
I hit nummer 4, der har vi i rød Martin Steen Hansen. Vi har i blå Jonas Seifert. Vi har i hvid Tim Sørensen. Og vi har i gul Mathias Nielsen. Og der bliver der jo også kæmpet bravt om den forjættede førsteplads. De vil alle sammen frem og have den. Men det kan de jo af gode grunde ikke. Og indtil videre ser det ud til, at det er Martin Steen Hansen i rød, der har erhvervet sig i førstepladsen. Og hvorvidt han så får lov til at beholde den, ja, det får vi jo svar på, når de 4 omgange er kørt. Men indtil videre ser det ud til, at han har fundet det rigtige gear. Og det er jo ganske udmærket under sådan en match som den her. Og Martin Steen Hansen holder stadigvæk førstepladsen. Og i gul, Mathias Nielsen, han ligger på andenpladsen. Og så ligger Tim Sørensen på tredjepladsen. Og Jonas Seifert i blå på fjerdepladsen. Og her kan Martin Steen Hansen køre i mål som sikker vinder af heat nummer 4. Og så kommer i blå Jonas Seifert ind her. I heat nummer 5, der har vi i rød Mathias Nielsen. Vi har i blå Sam Jensen, eller Sam Jensen, og vi har i hvid Frederik Jarvesen, og i gul Andreas Lyager. Og der er det i hvid Frederik Jarvesen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i gul Andreas Lyager på andenpladsen, og Mathias Nielsen i rød på tredjepladsen. Og så ligger Sam Jensen i blå på fjerdepladsen. Men Frederik Jarvesen, han har indtaget førstepladsen, og jeg kender også Frederik som en af dem, der ikke bare giver slip på den. Dog ligger Lyager og lurer bagved, og hvis der bliver den mindste chance, så sukker han til, ligesom Hugorm. Men jeg tror ikke, Frederik er bange for Hugorm, så han skal nok forstå at holde ham på afstand. Det går jo indtil videre fantastisk for Frederik Jarvesen. Han kan i hvert fald køre i mål her, som sikker vinder af heat nummer 5. Og så kom Lyager ind på andenpladsen, og Mathias Nielsen på tredjepladsen og Sam Jensen på fjerde. I heat nummer 6, der har vi i rød Jonas Seifert. Vi har i blå Mads Hansen. Vi har i hvid Andreas K. Jensen. Og vi har i gul Jason Jørgensen. Og der er det i rød Jonas Seifert, der er i rød på førstepladsen. Og han er jagtet af i blå Mads Hansen. Og i hvid Andreas K. Jensen, han ligger på tredjepladsen, og så ligger Jason på fjerdepladsen. Men Jonas Seifert, han har indtaget førstepladsen, og jeg tror ikke, at han uden videre bliver købt på den. Så skal han i hvert fald komme med et godt bud, og det tror jeg ikke, der er nogen, der kan matche det bud, som Jonas Seifert vil have for den førsteplads der. Så de skal komme med et kanon stort bud for, det kan lade sig gøre. Så det ser ud til, at det bliver Jonas Seifert, der kører i mål, som sikker vinder i heat nummer 6. Og så bliver det Mads Hansen på andenpladsen, og Andreas K. Jensen på tredjepladsen, og Jason Jørgensen på fjerdepladsen. I heat nummer 7, der sker der et rigtig alvorligt styrt. Jeg må advare, det ser bestemt ikke rart ud. Det sker her. Og det er Jonas Jeppesen og Patrick Hansen, der styrter. Hvordan det foregår, det kan jeg ikke fuldstændig gøre rede for. Men på en eller anden måde ser det ud, som om de er i kontakt med den forankørende kører. Jeg kan ikke fuldstændig gøre rede for den kontakt, men det ser ud, som om at der er en eller anden kontakt med en af de forankørende kører. Og det resulterer så i, at Jonas Jeppesen og Patrick, de på en eller anden måde støder sammen. Og det medfører så, at de begge to styrter. Og der ser det i hvert fald ud, som om at Jonas Jeppesen er den, der er kommet mest galt af sted. For det første, så ligger han meget længe stille på banen. Det er i sig selv udtryk for, at han nok har slået sig. For han er heller ikke sådan en tøsedreng, der bliver liggende. Han har sikkert også en stejl smertetærskel. Men det kan jo alligevel være så slemt, så selv den mest skarpeste smertetærskel, den kan ikke matche sådan en tur. Der er ingen tvivl, han har slået sig. Det kunne man se. Men igen er de altså fantastisk robuste, de der speedway-kører, og kommer i gang igen. Det er han. Jonas Jeppesen er med her i dette heat, men man kan se på ham, at han får ikke kørt igennem, så han glider ud af dette heat.
Men der er jo, det er en omstart med tre kører. Det vil sige, de fik alle fire lov at starte, men der er kun de tre tilbageværende. I det, Jonas Jeppesen, altså stopper, han står herinde på midten. Og det er så Kasper Andersen, det er Martin Steen Hansen, og det er Patrick Hansen. Og der er det Martin Steen Hansen, der er indtaget førstepladsen, og så Patrick Hansen, han ligger på anden plads. Og til trods for, at Patrick han var igennem det her styrt, så er han alligevel så robust, så han er kommet op på anden pladsen i det her heat. Det er fantastisk. Jeg har den absolut største respekt for jer, det skal I vide. Og så ligger Kasper Andersen. Ej, det ser ud til, at Kasper Andersen han har fået overhalet Patrick Hansen. Ja, jeg er i tvivl. Jeg har Martin Steen Hansen noteret som vinder af heat nummer 7. Og så har jeg Patrick Hansen som nummer 2 og Kasper Andersen som 3'er. Men jeg har jo ikke målfoto, så jeg beklager, hvis det er forkert. Heat nummer 8, der har vi rød Christian Theisen. Vi har i blå Emil Partner, i hvid Michael Thyme og i gul Tim Sørensen. Og der er det i hvid Michael Thyme, der har indtaget førstepladsen. Og han har i alt fald så slået et hul allerede på indeværende tidspunkt, så det er overvejende sandsynligt, at han opretholder den der førsteplads, som han har fået etableret. Og Tim Sørensen ligger på andenpladsen, og så ligger på tredjepladsen Christian Theisen, og på fjerdepladsen Emil Børkner. Men Michael Thyme ser ud til at have råbet den førsteplads, og den tror jeg ikke, han giver klip på med den afstand, der er til de bagvedliggende kører. Så han kan om et øjeblik køre i mål som sikker vinder af heat nummer 8. Og det er faktisk det, han gør her. Det var ikke nogen dårlig kørsel af dig, Michael Thyme. Og så kom de tre efterfølgende kører i mål bagved. I heat nummer 9, der har vi rød Jason Jørgensen. Vi har i blå Tim Sørensen, vi har i hvid Sam Jensen, og vi har i gul Kasper Andersen. Og det er jo virkelig en match og et heat her, hvor der er nogle rigtig stærke kort i spil. For det første, Jason Jørgensen, Tim Sørensen, Sam Løv Jensen og Kasper Andersen. Det kan kun blive til et brag af et heat. Og hvem er det så lige, der har lagt sig i front? Jo, Jason Jørgensen, han har i rød hjelm med Robert førstepladsen. Og så er der indledt en jagt. Først ligger i gul Kasper Andersen på andenpladsen. Og så kommer på tredjepladsen Sam Jensen, og så kommer Tim Sørensen i blå på fjerdepladsen. Og jeg lover jer for, de vil alle sammen hente Jason, hvis det er muligt. Men jeg tror også, at Jason, han er så stærk kørende på det her tidspunkt, så jeg kan næsten ikke forestille mig, det er fysisk muligt at indhente ham. Det er en enormt flot hul, han har fået slået. Nej, han kom her i mål som sikker vinder af heat nummer 9. Og så kom de tre øvrige ind på henholdsvis Kasper Andersen 2 og Sam 3 og Tim Sørensen 4. I heat nummer 10, der har vi rød Michael Thyme. Vi har i blå Frederik Jaugesen, vi har i hvid Martin Steen Hansen og i gul Andreas K. Jensen. Og der er det i blå Frederik Jaugesen, der har indtaget førstepladsen. Og han ser virkelig ud til at have en fast og myndig hånd i det her heat. Og den tror jeg ikke, han giver slip på. Han har bestemt, hvad det hedder, sig for, at det her heat, det er mit. Og så kan de andre ellers nøjes med de tre efterfølgende pladser. Jeg er vinder af heat nummer 10. Take it or leave it. Nej, så kan man jo ikke resonere, det ved jeg godt. Men jeg kender Frederik godt nok til at vide, at han er ikke den, der giver slip. Og først han har fået fat, så holder han ved. Prøv lige at se der. Jo tak, han ved godt, hvad det handler om. Og så kommer i rød Michael Thyme på en anden plads. Og Andreas K. Jensen i gul på en tredje plads. Og så kommer Martin Steen Hansen i hvid på en fjerde plads. Men her fik Frederik Jaugesen en sikker heatsejr. Og der var det allerede på det her tidspunkt begyndt og småregne en gang imellem, og det bullerede ude bagved, og vi var godt klar over alle sammen, at det her, det var ikke godt. Her i heat nummer 11, der har vi i rød Emil Børtner, vi har i blå Andreas Lyager, vi har i hvid Patrick Hansen, og vi har i gul Jonas Seifert. Og hvem ligger på førstepladsen her? Jo, det gør i blå Andreas Lyager. Nu har han sagt, nu kan det her være nok, nu vil jeg have den her heatsejr. Og så giver han den fuld skøj, og det kan han, det ved jeg. Og han har altså en ildhue, den speedway-kører. Det er en helt fantastisk fornøjelse at følge ham. Og så har vi ellers, hvad det hedder,
på andenpladsen Patrick Hansen, og på tredjepladsen Jonas Seifert, og på fjerdepladsen Emil Børkner. Og det bliver, som det kan ses, en stormsikker heatsejr til Andreas Lyager. Så har vi heat nummer 12. Der har vi i rød Mathias Nielsen. Vi har i blå Christian Theisen, i hvid Mads Hansen og i gul Jonas Jeppesen. Og der ser det ud til, at Jonas Jeppesen han er noget stærkere, end han var lige efter han var styrtet. Han er allerede her i fuld sving med at se, om han kan etablere en heatsejr. Men indtil videre ser det ud som om, at Christian Theisen har sat sig på den. Men Jonas Jeppesen han bider tænderne sammen og forsøger det bedste, der er muligt. Og hvis der sker den mindste åbning på Christian Theisens side af, så er jeg fuldstændig sikker på, at så smutter Jonas Jeppesen forbi. Prøv lige at se, hvor tæt det er. Altså, Morten, den er på vej ud på trappestenen. Og der står velkommen, og der skal bestemt ikke være tale om noget pjatteri her. Den snupper Jonas lige på stedet, hvis det er muligt. Men Christian Theisen, han er også en lille hård speedwaykører. Han ved godt, hvad det handler om. Så han giver heller ikke bare køb på sådan en førsteplads. Og ja, det ser ud til, at det lykkes for Christian Theisen at erhverve den her heatsejr. Og så blev toer Jonas Jeppesen og treer Mathias Nielsen og fire Mads Hansen. I heat nummer 13, der har vi i rød Jonas Jeppesen, vi har i blå Michael Thyme, vi har i hvid Jonas Seifert og vi har i gul Sam Flø Jensen. Og der er det i rød Jonas Jeppesen, der har indtaget førstepladsen. Og jeg synes, det er helt utroligt kørt, altså. Han styrter i heat nummer 7, og det er bestemt et styrt, der er nødt til at have gjort hammer rundt. Men ikke desto mindre, så er han så skarp, så han rejser sig og begynder at køre igen. Og her i heat nummer 13, der ligger han faktisk på førstepladsen. Det er da fantastisk. Hvis det er umuligt, at jeg kunne få jer til at klappe sammen med mig, så synes jeg, det var på sin plads at gøre det. Det er stærkt kørt, Jonas Jeppesen. Og så Michael Thyme, han er på andenpladsen, og Jonas Seifert på tredjepladsen, og Sam Flyr Jensen på fjerdepladsen. Det er nogle utrolig tapper speedwaykører, vi har der i de der U21 kører. Dem kan vi godt være bekendt og sende ud i den store verden og nakke alle de andre. Det er jeg helt sikker på, I kan gøre. Jeg ønsker jer alt muligt held og lykke, det skal I vide. I heat nummer 14, der har vi i rød Andreas K. Jensen. Vi har i blå Mathias Nielsen, i hvid Emil Pørtner og i gul Kasper Andersen. Og her ser det ud til, at det er Kasper Andersen, der er i råbet førstepladsen. Kasper Andersen har jo ellers, tror jeg nok, sine Speedway-barnesko i Esbjerg. Men han var her i løbet af 2018, da han skiftet til GSK. Og det virker til, at det har forbedret Kaspers køreegenskaber og kørefærdigheder. Og jeg tror bestemt, at Kasper Andersen han har haft stor personlig glæde af at skifte til Grindsted. Og så kører han også i England. Så der er ingen tvivl om, det er med til at opbygge Kaspers færdigheder. Og han ligger her, Kasper Andersen, på en fantastisk fin førsteplads, og så ligger Emil Pørtner på en anden plads, og Mathias Nielsen på en tredjeplads, og Andreas K. Jensen på en fjerdeplads. På det her tidspunkt, der kom der nogle gevaldige lyn ud bagved. Det kan jeg lige love jer. Og det bullerede os, og på et tidspunkt lidt senere, der blev vi faktisk bedt om at gå væk. Ja, vi stod, Martina og jeg stod oppe på voldene, og så alle tilskuerne, der sad her foran på stolene, de blev også bedt om at gå væk, fordi man var bange for, at der stod lyd ned, hvad jeg godt kan forstå. Så er vi nået til heat nummer 15. Der har vi rød Tim Sørensen, vi har i blå Patrick Hansen, i hvid Mads Hansen og i gul Frederik Jacobsen. Og der sker det, at Mads Hansen, han styrter. Men det er et af de styrt, der ikke medfører, at heatet det bliver stoppet. Det får lov til at køre videre, og det gør det så ikke alligevel, da husker jeg forkert. Og så bliver der etableret en omstart, og der er det jo desværre sådan, at den kører, der styrter, bliver udelukket fra at deltage i en omstart, og derfor er der kun tre kører i dette her heat nummer 15. Og det er stadigvæk Tim Sørensen i rød, Patrick Hansen i blå og i gul Frederik Jacobsen. Og der er det
i gul i øjeblikket. Frederik Jausen, der har indtaget førstepladsen. Men det vil sige, det havde han. Den bliver så overtaget af i blå Patrick Hansen, der kommer her. Og så ligger Frederik Jausen på andenpladsen og Tim Sørensen på tredjepladsen. Og der er en vældig frikamp imellem Patrick Hansen og Frederik Jausen. Men det ser ud til, at den falder ud til Patrick Hansens fordel. Og prøv lige at se, når kørende de er over i det bagerste hjørne, så er det så mørkt her på banen, så lysmåleren i mit kamera kan simpelthen ikke finde dem næsten. Og se der, de er helt skjult, så mørkt var det. Og prøv at se ude bagved, jeg kan godt sige, vi er jo alle sammen godt klar, og det var ikke ret længe før, så ville det vælte ind over os med buller og brav. Men vi nåede at blive færdige, inden regnen kom, heldigvis. I heat nummer 16, der har vi rød Andreas Lyær. Vi har i hvid Christian Theisen, og vi har i gul Martin Steen Hansen. Og ja, og så har vi Sebastian Mortensen. Han var indsat som reserve. Og det er jo lidt af en urias kost at få tildelt på det her tidspunkt, fordi han er jo helt kold. Og det der at komme ud og køre på den her måde, det er ikke bare noget, man gør. Så det kunne godt være lidt af en vanskelig opgave at lige pludselig at blive bedt om at køre et heat. Men det er jo reservernes vilkår. Men det er i hvid Christian Theisen, der har indtaget førstepladsen, og så ligger Andreas Lyær på andenpladsen, og Martin Steen Hansen på tredjepladsen, og Sebastian Mortensen på fjerdepladsen. Og på det her tidspunkt, når heat nummer 16 det er kørt færdigt, så bliver løbet stoppet. Og så sker det det, at stævnelederen han simpelthen beslutter at stoppe løbet her. Og så bliver der delt præmie ud på baggrund af den stilling, der er etableret her ved heat nummer 16. Og den suveræne vinder, der kom landstræner Hans Nielsen, men den suveræne vinder blev Frederik Jausen. Og på andenpladsen Andreas Lyær, og på tredjepladsen Patrick Hansen, og på fjerdepladsen Jonas Jeppesen, og på femtepladsen Christian Theisen, og på sjettepladsen Kasper Andersen. Og hvis vores oplysninger er rigtige, så er det de seks, der skal repræsentere Danmark i EM og VM sammenhænge. Men som sagt, jeg kan til fejl, og hvis det er tilfælde, så beklager jeg det dybt, så er de informationer, vi har fået forkert. Og så vil stemmelederen fortælle om vinderne. Tredjepladsen med 10 indkørte point, der skal vi have Andreas Lyær, også en hånd til Andreas. Og så til sidst, den fynske raket. Med også 10 indkørte point, der skal vi have Frederik Jacobsen. Også en stor hånd til Frederik, selvfølgelig. Vi ønsker naturligvis også vinderne hjerteligt tillykke med det flotte resultat. Og så vil vi gerne bringe en tak til Holstebro Speedway Klub for et fantastisk flot arrangement. Det fortjener I stor ros for. Men prøv lige at kigge derud i horisonten. Der var nogle skyer, og de var tunge, og det bullerede, og det lynede, og det gjorde ved. Men vi slap heldigvis for at drukne. Nu fik Bente, Martina og jeg gjort ren bord. Vi har fået slagtet de her over 100 heat. Så nu kan vi altså forberede os på i morgen, lørdag den 12. Der skal Martina og jeg til Granly med vores heathøster, og der kommer nogle film ud af de heats, som vi høster i morgen ned på Granly. Tak fordi I kigger med på vores film. Kan I alle sammen have en rigtig god weekend. Hej, og vi ses!